Så kører vi så meget skidt, så bilen er ved at bryde sammen. Hvordan hænger man den op? De der blomsterkrukker med skæmme og en Venusfigur i fuld størrelse. Så er der jo hårdstrækning.
de har fået færgen tilbage.
så er det varmt. Altså, den små episode, der var der meget hyggeligt, som sagde. Vi kommer ud og køre her. Ja. Det sagde vi også sidste gang. Det var den sidst. Ja, det er også det, siger. Jeg vil finde andet hotel, det lå, som jeg fik rødt, og jeg vidste, hvad det var. Til Oscar derovre. Sådan i corona. Det er altså stadig kølet, den der lysrød. Nu er det ikke træt, det er vækket for. Vi kørte op ad den vej sidst, Jesper. Jeg skulle hen og kigge på kroge.